På Beds i London købte jeg den her med hjem. Det er sådan en læse- og optagepinde, som kan bruges på flere forskellige måder. Der hører nogle forskellige bøger til der på deres hjemmeside, kan man se, der er mange flere titler. Man kan bruge dem sådan her. Til bare at få læst en tekst op af de her bøger, altså, som hører til i serien. English. Once there were three very hungry billy goats called Gruff. They lived on the side. Så læser den simpelthen den tekst op, der er her. Nu læser den det på engelsk. Jeg kan også downloade en hel række andre sprog fra hjemmesiden, og så kan jeg få den læst op på de sprog, hvis jeg vil det. Jeg tror det er her, man kan se. Fordi de bruger det også i modersmålsundervisningen, til man hører den samme tekst både på det nye sprog og sit eget sprog. Så er der lagt lyd ind i illustrationerne. Tree. I'm the youngest Billy Goat Gruff. I'm the middle Billy Goat Gruff. I'm the oldest Billy Goat Gruff. Så man altså også kan bruge pennen til at afsøge siderne med. Bridge. Wood. Fresh green grass. Så kan man på hver side af der så sådan en lille firkant her, som viser, at man kan også selv optage. Så skifter jeg lige mode nu, så skifter jeg lige til optage. Record. In the valley below, the billy goat's gruff could see the fresh green grass, but to reach it, they had to cross over a bridge. Stopper man, så kan man høre det. In the valley below, the billy goat's gruff could see the fresh green grass, but to reach it, they had to cross over a bridge. Og sådan kan man så gøre på bogen igennem. På bagerste side i de forskellige bøger er der nogle nogle opgaver og nogle header, for eksempel nogle keywords. My. Lived. Much. Goat. Det er så bare nogle nøgleord, så er der også nogle opgaver. Her der er det så Help the three Billy Goats Gruff to reach the other side of the bridge by remembering which letter comes at the start of these words. med at genkende Touch the B to begin, and then touch the letter you think that the word B begins with. If you get it right, move on to the next circle. B. så skal man altså genkende første lyden. Yes, well done. Butterfly. That's not right. Have another try. Butterfly. Yes, good. Og de forskellige bøger er det så forskellige typer opgaver. Og på hjemmesiden kan man også finde flere materialer, også hvor de nogen til at træne bogstavlyde og forskellige andre opgavetyper. Record. Når du har hørt side 1, skal du prøve selv at læse den højt. Play. Når du har hørt side 1, skal du prøve selv at læse den højt. Og tilsvarende kan man jo så lave det, lægge beskeder ind om, at børnene skal optage noget. Man kan også sætte de her mærker ind i en hvilken som helst anden bog, og så have børnene have en elev til at sidde og læse ind, så når andre kan høre bogen læst højt, eller man kan bruge det til begynderlæsning i dansk eller i engelsk, eller til værkstedsinstruktioner, når man har værkstedsundervisning. Og ja, der er rigtig mange muligheder. Der er så et stik her, hvis du kan få det her af. Her der er til et mini USB, så man kan forbinde den til computeren. Der er til høretelefoner her, så man kan ikke forstyrre andre med det, man laver. Eller man kan bruge computerens højttaler. Den bruger 2 batterier, og den kan både bruge almindelige batterier og genopladelige batterier. Så det tror jeg har en fremtid i skolen.